always been kind. You've always been there for me. You guide me on your path, and you never leave me alone. 'Cause you are the shepherd who guides your flock, who cares with a loving heart. You've said that you will stay with us until the very end of days. Vi skal tale om sygdom i dag, og faktisk en dødelig sygdom. Men jeg skal skynde mig at sige, at det endte godt i det her tilfælde. Så vi har et par i den varme stol, og vi kan jo kalde jer Søren og Mette måske. Det er ikke jeres rigtige navne. Nej. Men Søren og Mette. Ja. Så I har jo været igennem noget af en tur, hvor det endte med, at du, Mette, fik konstateret kræft. Ja. Meget alvorlig kræft. Ja. Så det skal vi høre lidt om. Hvor gammel var du da? Du var lige i starten af 30'erne, eller? Ja, jeg var 31 år. 31 år. Jeg havde mand og 2 små børn. Ja, Så det har været noget af et chok. det var det virkelig. Det Så, var et meget stort chok. Ja. Så hvordan opdagede du det her? Havde du smerter, eller hvad? Det tænker man jo ikke sådan lige over, når man er 31 år og i gang med livet, og du kunne mærke, der var et eller andet galt, eller? Ja, altså jeg havde haft lidt smerter i maven og sådan. Ja. Men det er ikke noget, jeg sådan blev mærke i. Så havde jeg nogle problemer med mine tænder. Så jeg gik til en tandlæge, som fik lavet nogle prøver og sagde, at det kunne være noget med tarmene. Der kunne være noget betændelse i tarmene ud fra nogle ting, man kunne se på tandkødet. Og så i og med, at jeg kendte en, der var god til at behandle kroppen og kunne vejlede lidt med kost, så gik jeg også og undersøgte mere omkring, hvis man har nogle tarmsygdomme, så kan man spise forskellige kost for ligesom at helbrede det, eller for ligesom at få den her betændelsestilstand ud af kroppen igen. Så der begyndte jeg at gå i den retning. Ja. Det var meget specielt at komme til en tandlæge. Det tror jeg, det er de færreste, der forestiller sig, Ja, at man så pludselig Bliver kastet ud i sådan noget. altså bliver kastet ud i det. Men man kan jo sige, at det var jo fantastisk, at det blev afsløret. Ellers så tror jeg ikke, jeg havde opdaget det, fordi det var ikke noget, jeg tænkte over. Så jeg havde lidt smerter, men alle har... Ja. Altså, kvinder har vel lidt ondt i maven en gang imellem, så det er jo ikke noget, man Det kan sådan man jo godt have. tænker på. Nemlig. Men Så du begyndte at spise anderledes? Ja. Hvad var det for noget? Bare sådan sådan noget? meget grøntsagsrelateret, og drikke forskellige grøntsagsjuice, og skære ned på sukker, og sådan det almindelige. Sådan. Og hvad skete der så? Fordi det er jo... Der skete jo tydeligvis noget, siden at vi lige har fortalt, at du endte med Ja, lige præcis. at få kræft. Men det var sådan, da det var, jeg begyndte at spise sundt, så havde jeg det egentlig bedre i min krop. Men så på et tidspunkt, så tænkte jeg, ej, det virker som om, det går fint nok nu, så nu begynder jeg bare at spise, som jeg plejede før. Okay. Så kunne jeg se, at min mave begyndte at vokse. Den begyndte simpelthen at blive større. Jeg har jo prøvet at være gravid, men det var ikke sådan på en måde at være gravid. Nej. Så det var bare, at den begyndte at vokse. Så begyndte jeg at spise lidt sundt igen, og så faldt det igen. Og så efter noget tid igen, så tænkte jeg, ej, nu går det fint. Og så begyndte jeg at spise almindelig kost og sukker og alle de her ting. Ja. Og så begyndte min mave simpelthen at vokse igen. Og så tænkte jeg, eller vi tænkte, at nu var det tid til, nu måtte vi lige få taget en scanning og få set, hvad der skete inde i kroppen. Ja, der var et eller andet galt. Der var et eller andet. Det var meget, meget tydeligt, ikke? At du kunne mærke, at... Det var det, Nemlig. Så vi kontaktede et privathospital og fik lavet en CT-scanning. Og forventede igen, at det måske var sådan et eller andet væske, eller et eller andet, der overhovedet ikke noget farligt. Altså måske noget omkring det her med tarmsygdommen, eller... Og så sagde de simpelthen, at jeg havde fået kræft. Rigtig alvorlig kræft, og de henviste os til et almindeligt hospital, hvor jeg skulle få lavet en PET-scanning. Ja.
det kom som et meget stort chok. Det gør det virkelig. Virkelig. For det var ikke noget, 31 år, og ikke sådan på den måde nogen ligesom tanker omkring at blive så alvorligt syg. Så du fik lavet den hurtigst muligt, tænker jeg. Og, og hvad kom det så ud af det? Det kom ud af, at jeg havde kræft i mine æggestokke, begge æggestokke, og det havde spredt sig til hele bughulen. Ligesom hvis det var sandkorn, der var sådan sprinkled out i hele bughulen med kræft. Og også, der er noget, der hedder fedtforhænget, som ligesom dækker organerne. Der var også kræft i. Okay. Og der var kræft i nærheden af min tarme. Der var en lymfeknude der også var kræft i. Så det var rigtig slemt. Det var sådan lige inden det var stadie 4, hvor det sådan går i organerne. Okay. Så det var faktisk rigtig alvorligt. Ja. Ligesom når vi hører det der med bughulen, så bliver man virkelig nervøs, ikke? Virkelig. Ja. Voldsomt. Det er meget voldsomt. Ja. Hvordan reagerede I sådan, Søren? Ja. Hvordan reagerede du, og hvad skete der ligesom i jeres familie, og hvordan reagerer man i sådan en situation? Jamen, det kom som et kæmpe chok, altså, som man lige sagde, så havde vi jo slet ikke den forventning, da vi tog ind og fik den her scanning. Nej. Altså, vi tænkte, om vi må lige forholde om, hvad det er, men tanken havde ikke strejfet sig, at det kunne være kræft. Og så kommer man ind, og så får man nærmest en dødsdom lige. Vi fik jo at vide, at du havde et år tilbage, Ja. hvis ikke der skete noget, hvis ikke vi gjorde noget nu. Hvor lang tid siden er det nu? Det var i 2018. Ja. Så det var ikke nogen blød start. Nej, det var det ikke. Det var bare lige på hårdt. Det var lige på hårdt, ja. Hvordan forholder man sig til sådan noget som mand? Altså du facer ligesom at miste en kone og stå tilbage med børnene, og det må være noget af en proces at gå igennem. Det var det virkelig. Jeg havde hele tiden tænkt, at jeg kunne sørge for min familie, og jeg kunne passe på den, og passe på min kone, og så tage mig af mine drenge, og så står jeg lige pludselig i en situation, hvor jeg er totalt magtesløs. Altså, jeg kan jo ikke stille noget op, jeg kan ikke gøre noget for at redde hendes liv, andet end vi må finde ud af, at der må være en løsning på det, men det er jo ikke noget, jeg kan ikke gøre fra eller til. Så man bliver utrolig magtesløs, og ja, der er mange rutsjeture i sådan en proces, altså op og ned. Og Altså I facede virkelig døden, altså det var... Virkelig. Det var ikke til at holde optimismen sådan helt op hele vejen igennem. Altså, der må være nogle tidspunkter, hvor man virkelig synes, det ser sort ud. ja, Virkelig. det var der. Vi havde mange snakke sammen. Jeg havde også nogle gåture selv. Så der er mange snakke, mange situationer. Det er også gået meget dybere i vores liv. Altså, på grund af det her, vi har, altså, som mennesker er vi blevet dybere. Vi har fået en meget tættere relation. Og så er jeg bare lykkelig for, at hun overlevede. Er der noget, man sådan tænker, man skal skynde sig at have gjort, eller når man facer sådan noget her? Altså, hvis der har været nogle ting imellem jer, eller der kan være et eller andet, man ikke har nået, eller noget, man gerne ville, eller Ja. Hvordan reagerer man i sådan en situation? Ja. Jeg tror for vores vedkommende, så var det, altså tror, vi har brug for at snakke meget. Altså vende tingene og få talt meget sammen. Og, altså, fordi det var også en realitet, at hun ikke var her om en eller anden stykke tid. Ja. Hvordan skulle vi forholde os med børnene? Og, Hvad skulle I sige til dem? ja. Så der er mange ting for os. Altså, vores tanker var ikke sådan, at vi skulle nå alt muligt andet, end at virkelig sørge for at få ryddet op og få talt sammen og altså ligesom talt med børnene også. Og, ja. Det er jo sådan en situation også, hvor man lige pludselig ikke har så mange andre problemer. Det er det. Ja. Der var ikke så mange... Det overskygger alt, ikke? Det gør det virkelig. Det gør det virkelig. Så meget omkring, hvad kan vi gøre? Altså, hvad er der af muligheder, og hvad i alverden stiller vi op, ikke? Altså, kan også det der med at face, okay, det kan være, mine børn ikke har en mor. Altså, det er ikke sjovt. Det er det virkelig ikke. Så, Det kan få tårerne frem endnu, ja, det kan det godt. kan vi se, Ja. Ja. 4 år efter. Ja, Ja. det ligger meget, meget dybt i hjertet, ikke? Altså, det kom tæt på, må man sige. Det gør det. Ja. Ja. Så hvordan gjorde I så altså med børnene der? I fik et råd om, at I kunne tale med jeres ældste dreng, der var 9 år, ikke? Ja, Og hospital. skulle vente lidt med ham mindre der. Præcis. Ja.
hospitalet sagde, at den ældste, det var godt at få talt med ham om tingene, fordi de registrerer alt, når det er i den alder. Det er klart. Vores yngste, han var ikke så, han var de der 4 år, så det var ikke noget, han forstod. Så vi talte meget med den ældste om det, og selvfølgelig prøvede at skåne ham for de ting, som ikke er for børn. Men I var alligevel nødt til, ligesom, at han kunne selvfølgelig mærke alvoren i det, og hvordan gør man det? Altså, sidder med sådan en dreng, og han forstod jo så, at det kunne være, at mor ikke klarede den, ikke? Det var en utrolig svær situation, fordi altså, vi sad med ham og talte om, hvad vi havde fundet ud af ved den her scanning, og hvordan situationen var med mor. Og, altså, man vil jo gerne sige, at det ender godt, men det vidste vi jo ikke i virkeligheden, så det vil jo også være... Altså, så vi fortalte om mulighederne, hvad der kunne ske, og hvordan og hvorledes. Så ja, og så også bare sidde med den, og lige meget hvad der sker, så ved vi, der er hold om situationen. Og, altså, I bad. Vi bad sammen, og... Ja, det gjorde vi. Ja. Også, bare tale med ham om, at vi havde en overbevisning om, at jamen altså, Gud han er med i det her for os. Altså, hvad end der sker, så ved vi, at der er hold om det, og Gud har styr på det. Gud har styr på det, ja. Det var noget af det, der trøstede ham også. Ja, det var det. Så. Hvis der Gud havde styr på det. Havde han nogle reaktioner under de samtaler, eller efter, eller hvordan har ligesom forløbet været? Jeg virkede egentlig til at tro på, at Gud havde styr på det. Samtidig med, at det ikke var sjovt, og han havde været bange og været ked af det, men vi har talt om det. Og også efterfølgende har vi talt med ham, efter jeg er blevet rask. Og ligesom kunne sige, prøv at se, vi kom igennem, og Gud havde styr på det. Og, altså, det... Men der er også med, at Gud havde styr på det, I sagde ikke, altså, at det ville ende godt. Nej. Altså, det var stadigvæk med at åbne. Det var det nemlig. Overdrag, hvad der kunne ske, ikke? Jo. Det var ikke med en overbevisning om, at vi bare vidste, at du ville blive helbredt. Overhovedet ikke. Men vi vidste, at lige meget hvad der ville ske, så var Gud med i det. Altså, så vil han hjælpe os igennem. Altså, jeg har jo mødt mange religiøse mennesker, kan man sige, ikke? Som ligesom har meget høj pistolføring i det her. Altså, jeg har mødt rigtig mange mennesker, også i de her forskellige kirker, som også fik kræft. Jeg synes, det var relativt tit, man hørte om nogen. Ja. Og der synes jeg, der var så meget det her med, jamen altså Gud, han griber ind, og du skal bare tro, og hele den der retorik. Og jeg synes altid, det bare satte sig i maven på mig, fordi selvfølgelig man vil gerne tro Gud, men man kan jo ikke vide, hvad der sker. Vi har jo ikke patent på, at vi bare kan trække miraklerne i en automat, og så kommer de ud. Og jeg har også set mange blive meget skuffet og meget desillusioneret. Det er det. Ja. Jeg synes, det er meget, meget super godt. Altså at sige, at vi lægger vores liv i Guds hænder. Og vi ved ikke, om Gud griber ind, eller vi ved ikke, hvad der kommer til at ske, men vi ved, at Gud har styr på det. Det er da godt nok meget, meget, meget fornuftigt gjort af jer, synes jeg. Ja. Det er ikke så overspændt, vel? Altså, Nej. der er simpelthen så mange, der er døde af kræft, som jeg har kendt. Altså, jeg kan ikke huske om lige meget, hvor meget folk de bad, og hvor meget de end proklamerede, at nu er de blevet raske og sådan noget, ikke? Men jeg kan ikke huske om en, som nærmest blev helbredt. Nej. Altså, du er den første, som jeg har hørt om. Ja. Det er vildt. Det er faktisk lidt vildt, ikke? Det er faktisk rigtig vildt. Det var sådan, da vi fik den her, du har kræft, så sådan, okay, jeg er død. Altså, der er ikke så meget håb at hente der, vel? Altså, buhulen, altså det er jo virkelig... Det. Men det er det med den, altså, den der bare helt nede på jorden, Gud, jeg lægger med det i dine hænder, jeg ved ikke, hvad der sker, men jeg kæmper for det. Jeg kommer ikke til at gå herfra, uden at have kæmpet i hvert fald. Nå, du kom jo over for at skulle tage nogle beslutninger, ikke? Virkelig. Altså, du skulle opereres, det var ligesom... Det blev man nødt til. Det skulle du bare. Det var også bare på en måde et håb, ikke? Og man kunne lettelse, ja. Men så var det jo ikke bare sket med det. Så skulle jeg have kemo bagefter.
Jeg kan ikke lige huske, hvor mange gange de anbefalede, men det kunne jeg mærke, det havde jeg det ikke godt med. Nej. Fordi Du havde en oplevelse med din far også, som også havde kræft, ikke? Han havde nemlig også kræft nogle år tidligere, og han døde faktisk af det, og han fik kemo. Så jeg kan mærke, at jeg havde det sådan, altså min far døde af kræft og fik kemo, og alle de bivirkninger, der er ved kemo, og alt mit hår ville falde af, og, og alle de andre ting, som jeg har hørt omkring det, og som jeg selv oplevede i forhold til min far, det havde jeg ikke lyst til at gå igennem. Så jeg valgte i stedet for at sætte ind på kost, og sætte ind på forskellige alternativer, kan man sige, måder at gøre tingene på. Det var også en satsning. Det var en satsning. Det er ikke noget modstand der, fordi det nogle gange synes jeg, man hører lidt om, at det er ikke så velanskrevet. Nej, det er det ikke. Selvom der er mange, der er den vej faktisk bliver helbredt. Det er der virkelig. Der er rigtig mange, der... Der er selvfølgelig også nogen, der bliver helbredt, når de har fået kemo. Fuldstændig. Men det var ikke lige vejen for mig. Det var ikke det, jeg havde lyst til. Så, men der er meget sådan... det er jo ligesom det, man gør, man får kemo. Så hvis man går ud af den vej, så er det jo også sådan, okay, virker det så? Virker det så at spise sundt og spise de her grøntsager? Men det var det, jeg havde fred i. Ja, det var en satsning. Ja, det var det virkelig. Det var vist meget smart. Det var vist meget smart. Jeg har det bedre, end jeg nogensinde har haft det i hvert fald. Det var helt vildt. Så det er helt vildt. Det er jo helt vildt. Wow. Ja. Hvad så? Hvad mad spiste du? Ja, hvad spiste jeg så? Jamen, jeg startede med at spise sådan noget raw food, hedder det, hvor det kun er grøntsager, og ikke noget kød, og ikke noget bearbejdet mad, kan man sige, bare rene grøntsager. Og det spiste jeg i noget tid, og så ville jeg ligesom gerne have, at jeg ikke bare spiste i blinde, men at ligesom finde ud af, hvad havde min krop brug for, og hvad kunne der være i min krop, der var dårlig. Ja. Så jeg prøvede at søge på nettet efter en, som kunne hjælpe mig med at få taget nogle prøver. Ja. Og så en dag, så skete det, at jeg fandt en, der kunne hjælpe mig. Jeg havde googlet det mange gange, og så var der en dag, jeg var sådan, nu kan jeg ikke overskue det mere. Jeg har brug for at finde en, der kan hjælpe mig med det her. Ja. Så googlede jeg det samme, jeg havde googlet mange gange, og så dukkede den her klinik op, som kunne hjælpe mig. Hun sagde ikke, at hun kunne helbrede for kræft, men hun sagde bare, at der var forskellige sygdomme, også i forbindelse, hvis man havde for eksempel fik kemo, så kunne man så spise noget sundt i forhold til det og sådan. Ja. Og så stod der på hendes hjemmeside, alt formår jeg i ham, som giver mig kræft. Wow. Og i og med, jeg ikke kræft. Nej, ikke kræft, men kræft, lige præcis. Og det er jo ikke så godt ham, som giver mig kræft. Nej, lige præcis, det var god. Så det var nærmest som om hun var kristen. Fuldstændig. Jeg tror aldrig, jeg har spurgt, om hun var kristen, men det var bare sådan, okay, det her. Hun har i hvert fald fundet et skriftsted for Bibelen. Virkelig. Hun satte ind. Men lige præcis. Det var lidt et tegn for dig jo. Det var virkelig et tegn for mig. Token. Fuldstændig. Det var bare, okay, det her, det går vi for. Ja. Så det var vildt. Fantastisk. Så fik jeg lavet nogle prøver derinde, hvor jeg fik ligesom målt, hvad jeg manglede vitaminer og mineraler, og fandt ud af, at jeg havde nogle forgiftninger med nogle forskellige ting. Så hvor hun så lavede en kostplan, som så afgiftede mig for de her dårlige ting, og hjalp mig med at få de ting, jeg manglede. Så gik jeg for det et års tid eller noget, og fik nogle skalninger løbende, og så faktisk efter jeg var blevet opereret første gang, eller blevet opereret for kræft, så fik jeg en CT-scanning, hvor det viste, der stadig var lidt tilbage, men hvor jeg fik at vide, at det kunne faktisk ikke opereres igen. Man kan ikke blive med at operere det samme. Og der var det så også det her med kemo igen. Så jeg havde ligesom fået på CT-scanning, at jeg stadigvæk havde lidt kræft. Ja. Og så begyndte jeg så hos hende her, diætisten, som så hjalp mig. Og så efter et års tid eller noget, der fik jeg en CT-scanning igen, hvor der ikke var noget tilbage. Og du er også blevet scannet efterfølgende en gang om året, hvor der ikke har været noget. Og her det senere år, der er jeg så begyndt at spise normalt igen, og har det rigtig fint. Ja. Så det har bare været virkelig livsforvandlende. Det er godt nok en solstråle historie. Ja, det er det virkelig. Det er da godt nok fantastisk. Det er virkelig et mirakel. Altså, ja, det må man sige. Gud har virkelig grebet ind, fordi det kan godt være, at man kan gøre alt muligt ting. Så jeg er blevet ledt til at gå den her vej, og så er der sikkert en vej for andre mennesker på alle mulige andre måder. Men det her... Det er utroligt det der med at vide, at ens liv er i Guds hænder. Ja. Altså, jeg prøvede jo også det, da jeg var 28 år, der fik jeg gigt. Ja. Og jeg havde det sådan, at lægen hun sagde, jamen du kommer ikke i arbejde igen. Om 10 måneder cirka, så vil du sidde i en rullestol. Og der er det ikke så gammel. Der var 28 år. Så jeg bad bare til Gud og sagde, hvad er der
hvad er du gang i? Hvad sker der i mit liv? Jeg havde jo givet mit liv til Gud, da jeg var 19 år. Så det var jo hans krop og hans... jeg tilhørte jo ham. Ja. Så oplevede jeg jo det, at virkelig et nærvær fra Gud, som jeg aldrig har oplevet, nærmest før eller siden i denne her periode. Det var simpelthen... Altså, jeg ville ikke have været det for uden. Og det ved jeg ikke, om du kunne tænke sådan. Det er måske lige groft nok, men at du ikke ville have været det for uden. Men har du oplevet nogle ting, som du tænker, du ikke ville kunne opleve på anden måde? Ja, det har jeg i hvert fald. Altså, jeg har oplevet også virkelig Guds nærvær meget stærkt. Ja. Jeg ville ikke have været der foruden. Nej. Altså, fordi at det har virkelig gjort vores relation dybere. Det har det virkelig. Altså, den person, jeg er blevet til igennem det. Ja. Jeg har virkelig fået den tillid til Gud, at han har styr på det. Og det der med, at om jeg lever eller dør, så har Gud styr på det, så hører jeg Herren til. Ja. Altså, jeg ville ikke have været det foruden. Du var også klar til at gå herfra, hvis det var det, du skulle. Det var jeg, men selvfølgelig ville jeg selvfølgelig... Du ville ikke. Lige min mand og mine børn. Selvfølgelig. Men den der... Det har virkelig lært mig nogle ting om Gud, at han virkelig er god, og han har virkelig holdt om os. Og vi skal gå på den vej, han sender os på. Ja. Fordi så vil det bringe velsignelse. Ja. Han ved jo, hvad vejen er. Der er mange mennesker, der bliver bitre, og de bliver syge, og de kan ikke forstå, hvor er Gud henne i det her, og så videre. Men der er altså en vej, hvor man kan gå dybere ind i nærværet med ham, i stedet for at gå væk fra ham og blive sur på ham, fordi det er jo ikke Guds skyld. Det er det jo ikke. Så det er noget, der rammer mennesker, og der kan være forskellige grunde, men hvor står det et sted i ordsprogene, den retfærdige lidelser er mange, men Herren frier ham af dem alle. Det gør han virkelig. Og det er jo lige meget, om man er god eller dårlig, eller et eller andet, der kan ramme noget af forskellige grunde, men hvis vi kommer til Gud, så skaber han en vej. Det gør han virkelig. Det synes jeg, det er et eksempel på. Fuldstændig. Ja. Det gør han virkelig. Det har været dejligt at høre. Jeg tænkte også lidt på, du fortalte mig lidt, eller du nævnede også nu her med din far, omkring at han fik kræft, ikke? Ja. Og hans far havde også kræft. Han døde også af kræft. Så det var sådan en lille spøgelse i familien, det der, ikke? Det var det virkelig. Har du været bange for at få det, eller har du tænkt over det før? Ikke sådan kræft. Altså, det tror jeg ikke, jeg har floreret i mine tanker, at jeg overhovedet kunne få kræft. Men der var noget andet, du har været bange for? Det er det nemlig. Min far, han var manisk depressiv. Så jeg har i hele min barndom har jeg levet med, at han er blevet manisk og ikke været i hjemmet og kunne gøre mange specielle ting, som ikke var naturlige for os andre. Så det var en tiden, det har jeg været bange for at blive psykisk syg. Altså. Hvordan kom du så ud af det? Var det også et mirakel, eller spiste du noget specielt? Nej, men det har jeg ikke. Jeg har aldrig oplevet, altså det er ikke noget, der er kommet til mig, men det har stadig været den frygt i mig. Ja. Det har jeg jo en god mand, der har hjulpet mig med, og fået snakket omkring det, og set på tingene, og også igennem et sygdomsforløb med kræft faktisk, set på de ting, som lå inde bagved, og som jeg var bange for. Ja. Så det var først der, også i den periode, du måske blev fri af den frygt? Det var det faktisk. Okay, der kan du bare se det. Ja. Så der kommer noget ekstra godt ud af det. Det var der, hvor det er når det kommer helt derud, hvor at nu kommer du ikke længere. Altså, når du er nødt til at face, ligesom. Nødt til at afsøge forskellige muligheder. Og det er også det, jeg tænkte på før, da jeg sagde, når man får sådan, ikke? Er der et eller andet, man ligesom skal rydde op i? Eller, altså... Det er jo nok sådan en tid, ikke, som jeg sidder og så tænker på det her med, når man har en udvendig fjende. Ja. Jamen, som du siger, så har man ikke andre problemer lige pludselig. Altså, man har ikke problemer med hinanden, og man har ikke alle mulige små problemer, som det jo så virker til, ikke? Når man har et kæmpe problem. Det er så her, der var der altså også bare oprydning, kan man sige, ikke? Det var der. Hvad er der af frygt? Og hvad, fordi det er jo også sådan lidt med sådan sygdom, kræft, altså, eller andre sygdomme. Man ved jo ikke. Altså, man siger også med gigt, det kan også komme med nogle psykiske ting, eller
Så ja, ting hænger sammen i vores Det er jo interessant, når man system. facer den ultimative frygt. Ikke? Det er det. Lige præcis. Så tager det virkelig en meget anden frygt. Så alt Fordi andet. alt den anden frygt, det er lige pludselig ikke så frygteligt eller så frygtsomt, når man facer det. Det er sandt. Så jeg tænker på som mor, det må være altså facer efter deres hen 2 børn Det var forfærdeligt. i en tidlig alder, det må jo være næsten den værste. Det var det værste. Altså face det, altså virkelig face det og stå over for, at det kommer nok til at ske næsten, ikke? Altså, Ja. det er jo, Fuldstændig. Og vide, hvad skal de stille op, og hvad... Det var det værste. Altså det er det, jeg husker tilbage på, ikke? Ligesom at tænke på dem, og hvordan vil de så klare det, og hvordan skal min mand klare det? Ja, fuldstændig. Det gør tårerne stadigvæk 4 år efter. Ikke? Det er virkelig dybt. Det er virkelig dybt. Det er virkelig dybt. Så når jeg tænker på det hele mit forløb med kræft, så skete der mange dybe ting. Der var mange dale, og... Men jeg ville ikke have været det foruden, og jeg kan mærke stadigvæk sådan en taknemmelighed over det Gud gjorde. Det tænker jeg også. Taknemmelighed må jo være en kæmpe ting. Virkelig. I har nu, ikke? Altså hver dag er en gave. Det På en helt anden måde, ikke? Det er Er rigtigt. det ikke sådan, det er? Jo. Så Det er det virkelig. Altså, hver dag er en gave. Virkelig. Altså, det er fuldstændig rigtigt. Altså, taknemmelighed. Man er bare så taknemmelig bagefter. Altså, der har været sådan en kamp, altså sådan en krig og sådan en kamp, og så er der fuld taknemmelighed bagefter, og det dybe fællesskab. Og, altså, fordi Gud er gået, altså, det er jo gået dybt i vores liv. Ja. Og så har vi bare fået et meget dybere ægteskab, og meget bedre forhold til drengene også. Altså, fordi at vi bare er blevet nogle andre personer igennem det. Og Virkelig. det må være svært at få en utaknemmelighedsfølelse. Det er Den ikke så historie. kan man ikke finde. det er det. Også når vi taler med drengene nogle gange, så kommer der lige sådan, det er jo ikke noget, det er ikke noget, jeg tænker på hver dag, altså fordi det er alligevel 4 år, men når jeg så tænker på det, så husker jeg alt i forløbet. Og så nogle gange, når vi kommer til at tale med drengene om det, så står vi alle sammen med tår i øjnene. Prøv at tænke, at jeg lige pludselig måske ikke havde været her. Det tror jeg, det er aldrig noget, vi glemmer. Nej. hvor er det dejligt. I skal have mange tak, fordi I vil dele Tak. denne her historie. Jeg håber, det kan blive til gavn for mange mennesker at høre. Ja. Også folk, som står i denne her. Det kan være nogle af jer derude, som lytter på det her, står i den her situation, og der er ikke nogen færdige løsninger, men man kan bede til Gud. Det kan man. Lægge sit liv i Guds hænder, Ja. og håbe på det bedste. Ja. Håb og kærlighed. Ja. Det er, hvad der er kommet ud af det. Det er det. Så tusind tak, fordi I kom, og tak til jer, der har kigget med. Og vi vender tilbage med 1 eller 2 personer i den varme stol. Ja. Tak for nu. Tak for det.